Så. Jamen i dag, der har jeg inviteret til sådan en lille intim pige frokost her efter sommerferien, hvor at nogle af os måske har spist lidt for mange grillpølser. Det har jeg selvfølgelig ikke, men det er der nogen, der har drukket lidt for meget alkohol og sådan noget. Og så skal vi bare have sådan en dejlig, afslappende frokost. Vegetarisk selvfølgelig, uden alkohol, sådan lidt udrensende. Og Julie kommer om lidt, og hun skal lige hjælpe mig. Hun har lige købt de sidste ting med og sådan noget, så jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg har haft det, man kalder en lidt rolig sommer med børn og sådan noget. Så nu skal vi altså mega hygge. Jeg glæder mig så meget. Hej. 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 Tak, fordi jeg måtte komme. Kæmpe hjælp, altså. Ej, ser det lækkert ud. Det er en pose, du har taget det med i. Nå, okay, det er sådan en, du genbruger. Kan jeg se, eller hvad? Og det er faktisk, altså, ja. Nå, men hvad? Jeg har taget sådan nogle lækre små pølser med. Er det vegetar, eller hvad? Nej, hvad er det? Er det gris? Om det er gris? Ja, det er pølser, vel lavet gris, er det ikke det? Ja, jeg er svinket. 70%. Det er en vegetarfrokost. Det betyder ikke noget kød. Det er ligesom sådan, at vi skal prøve at få styr på vores klode ved ikke at spise kød. Du tænker tydeligvis ikke så meget på dine børn, som jeg gør. Og det er sådan, at folk også er forskellige, men det er bare... Jo, man kan ikke have en frokost uden kød. Det er jo lidt mærkeligt, kan man sige. Så bliver vi ikke mætte. Altså, jeg har også skrevet på Instagram, jeg er inviteret til vegetarfrokost. Ja, prøv, det har du også tænkt på. Det har du også tænkt på. Majs. Havde de ikke majs, som bare ligger? Majs er faktisk noget af det eneste, du kan købe, som ikke er pakket ind i plastik. Det er virkelig svært at finde. Det har jo deres naturlige emballage, kan man sige, som er skralden, ikke? Nu viser jeg lige, hvor godt jeg kender dig. Og jeg ved godt, det er måske også pakket ind i plastik, men du har altid elsket det her, okay? Læskeslækkeri, eller dem spiser måske heller ikke. Dem plejer du bare at elske, men det er måske også dumt, eller hvad? Jeg tror bare, du ville blive mega glad. Nej, okay, fint nok, Julie. Jeg ved ikke. Altså, har du ikke fulgt med i min januarudfordring? Din januarudfordring? På Instagram. Altså, du fulgte med min januarudfordring på Instagram, hvor jeg ikke spiste kød, hvor jeg ikke brugte plast. Jeg tror ikke, jeg var hjemme i januar. Okay. Okay, jeg vil have mistet rimelig mange følgere på Instagram. Og har du unfollowet mig på Instagram? Nej, det vil jeg bare gerne vide. Hvis du fulgte mig på Instagram, så ville du vide, at jeg gik rimelig meget op i, der skal ikke være noget plastik, der skal ikke være noget kød. Det er ligesom det, der er så konceptet. Jeg vil gerne sige, det er ikke kun januar, det er også i dag til august. Men vi er med veninder, og det der med... Okay. Prøv, ved du hvad jeg tror, vi har brug for? For det her føler jeg kan redde. Det har altid kunne redde vores venskab, ikke? Lille glas vino. Ja, jeg kunne godt bruge glas alkohol. Og, er der glas ind? Ja, og de står lige på bordet der. Yes. jeg skal bare lige høre. Altså, er det de her glas? De her plastikglas, Niels, som du har skaffet? Kæft, hvor er du heldig. Er jeg heldig? Ej, men altså, prøv at høre. Det der, det er det, en nødskal. Du er så sort-hvid, ikke? Enten eller med dig. Fedt. Altså, ja, det er dem, jeg havde tænkt. Ikke? Altså, man kan jo ikke det... Det er balance. Hey. Niels, det er okay. Det er bare sådan mærkeligt.